Vi skal have sendt vores gulstrubbede mor Steffi afsted til Twycross i England i dag, og vi skal tilsvarende have deres hund derovre. Det er noget, vi prøver for at få gang i vores avl. Det har vi ikke været så heldige med her i parken. Og vi kan ikke rigtig knække koden. Men nu prøver vi at bytte hunden med en anden zoo. Vi har fanget Steffi ind her til morgen, og hun sidder og venter på os her i stallen. Hun skal over i denne her transportkasse, som vi har fået leveret her til morgen. Og nu skal vi så ind og have læsset Steffi op. Jeg har sat et par skruer her foran, som vi selvfølgelig skal have løsnet igen. Så kan man altså løfte den her op. Og så håber vi, Steffi, hun går rimelig villigt ind, og vi kan få lukket og skruet fast. Og så bliver hun hentet her senere på dagen. Så foregår det altså herinde, Lasse, og du må filme efter bedste beskub. Et mårdyr er altså bare et kapitel for sig. De fleste danskere kender de danske mår. Det er altså ikke, de ved, hvordan de kan rate et helt hønsehus i en blodrus. Og de kan vride sig, og de kan tviste, og de kan klatre og springe. Så vi håber ikke, det bliver nødvendigt at skal have hende fanget igen. Og jeg ved heller ikke rigtigt, om jeg vil have dem her på endnu. Kommer du herind, Rik? Nu lukker vi her, Lasse. Yes. Hun er sur. Hun er sur. Og du er klar med nettet, hvis hun pludselig er ude. Ja, jamen, hvis hun er ude i rummet, så er det bare for hende fanget ASAP. Rand over, Steffi. Ved du det? Vores problem lige nu, det er, at vi skal have Steffi over i en kasse, som hun faktisk ikke kender. Vi har brugt lang tid på at træne hende til at gå i den fælde, vi fangede hende i. Og det gik sådan set også næsten efter planen. Men nu skal vi have hende over i en kasse, som hun ikke kender. Og det er der nok ikke rigtig andet at gøre ved, end bare at vente. Hun sidder lige i åbningen, hun har fandme næsten fødderne herovre. Nu! Ja. Hun skulle overtales, hun var gået sådan helt i, det ser man tit med stressede dyr, de tør hverken gøre fra eller til. Nogle gange så vil man gerne gøre det hele så forsigtigt og stressfrit som muligt, men det var bare ikke løsningen lige nu her. Vi var simpelthen nødt til at gøre noget.